Hvad folkens, og velkommen til den her video. Den her video, der står vi ude i Nordskoven. Og i dag der kører vi sammen med Carl. Så det skal nok blive pissegodt. Så lad os bare komme i gang med videoen. Så er der lige sådan nogle opvarmningshop her. Så tager vi den lille nedkørsel, der fører hen til Falls i Towers. Nå. Vi prøver double strap. Ja, kør. Det var den gode linje. Ja, det er den hurtige. Vi prøver at køre B-linjen til double strap. Den kunne også hedde ned med drops. For der er også mange drops på. Og tight sving. Så det er lækkert. Så det er vores lille søster. Vi er rundt her. Oj, her fik jeg lige en fod klik ud. Juh! Så er det Devil's Drop 2. Det røde alternativ til Devil's lillesøster. Og hvad er det her? Jeg har ikke lige været nede og kigge på den, men det gik da fint. Skal til Wallride. Lidt tæt på et træ og sådan noget der. Så går den ned her. Nu er der noget nyt. Og så går der altså bare op ad igen. Så er det gyngen. En fod nede på det der. Jeg ramte det første der. Virkelig dårligt. Så jeg havde bare en fod nede. På størstedelen af det der. Det var nøjeren. Så var den rigtig snivre nedkørsel. Med nogle rigtig snivre træer. Der bare er placeret for at tage en styr. Ui! Og vi kom ud den her gang. Sidste gang der kørte jeg bare lige ud og ind i et træ. Fordi jeg ikke kunne nå at bremse. Nu er vi henne i træningsområdet. I Nordskoven. Kører lidt loam. Lidt lækre loamspor. Det var lækkert nok. Vi har fundet et nyt spor her. Træningsområdet. Som ser fedt ud. Med en masse rød og sådan noget. Den der rød var ude på at tage livet af mig, kunne jeg godt mærke. Det var lækkert. Og der var loam igen.
sådan herop. Er der en eller anden her? Der er lige en stup, man kan hoppe over. Oh. Vi kan lige prøve at have et hop der her. Jo! Det var lækkert nok. Og vi har fundet noget stejl noget her. Glat bøn. Kom den her rundt her. Så kommer der lige en stup, der man lige skal ordentligt over. Og vi igen. Så tager vi den her op. Og det var det fede nok. Og det var fedt. Oh. Rigtig off-camera. Oj, man skal lige holde sig inden der. Og så er det noget, man lige kan toppe her. Jo! Lækre tabletops.